Ja, men altså, for øje vil jeg vil gerne have 6 i. Og det er lige meget med de... Bare jeg kan få 6, så er det okay. Jeg ligger i biografen, og jeg har 60 briller på. Du har 3D. Når jeg tager det på, så ser jeg mine muskler. Mine nøgne. Og hold kæft, man bliver grimme. De er kun flot, når de tager tøj på. Jeg så lige pludselig en dame. Hendes bryster hang dernede. Det kan du ikke se. Nej, altså, vi skal bare have sex. Mig en lille. Nu kan jeg se hele byen i 6 på sine briller. Og jeg har aldrig prøvet at have sex. De film. Vi har prøvet 3 gange 2, det giver 6. Vi skal bare se 2 film efter hinanden. Så bliver 6 i. Det kan man godt lave. Ja. Vi skal se en film lige med det samme. Jamen, jeg kan tage en ekstra briller på, så bliver det 6 i. Fordi det her, det beregner på 2D-briller. Og det er altså 3D-briller, og så nu bliver 6D-briller. Double step. Jubi. Nej, lige det kan jeg godt. Det kan jeg ikke lide. 6 er bedst. Nu slukker du bilen, fordi jeg har taget 6D-briller på. Han har glemt at køre bilen nu. Jeg glemte, at jeg var i anden. Fordi han er helt optaget af sex. Ja, helt optaget af vores sex-samtale. Det er rigtig mange mennesker her. Rigtig mange. Hvad sker der? Er det nogen, der har 6 kroner i lommen? Jeg vil gerne købe voucher. Nico Martin, altså... Nico, du skal ikke være flink. Hold kæft, mand. Nu står vi her, og det går. Jeg kan ikke se hele byen nu. Byen er helt mørk. Mørkland. Ikke til venstre her. Vi kan køre lige ud, det er bedst. Med 6. Det er bedst, ja. Nu skal du stoppe med at filme mig, fordi nu ser det, nu er det nok. Jeg har ikke ret meget at sige det mere, så jeg vil have sex. Sluk det. Sluk den. Jeg har sagt Chico også, det vil sige lyden kommer også. Så skal du stoppe. Lige efter jeg siger Chico. Det betyder kraft. Og det er aldrig kunne lave film til dit liv. Det er fordi, du ikke har sagt ret så take. Oj, min mobil er sted røg en tur. Nu er det nok. Ja, sluk den. Men nu er det ikke sjov mere. Nu er det ikke sjov mere. Stop den! Ja, han har det rigtig godt. Han siger, nu tager vi hans mobil. Hej, du dumme Nico. Let them know they missing out. Langvig. Sweet blackness, oneness, be there. Det første. Hvad vil du gerne have, far? Jeg vil gerne have 6. Det var rigtigt. 6 det. 6 pak. Jeg køber altid 6. 6 øl. I pakke selvfølgelig. Det kalder man dusin.
Thank you.